skal man lige... Ja, så er vi i Danmark, så Convex. Her Annika og Dorste skriver under avtalene. Ja. Mittlen Synergi og Convex, Danmark. Vi er skjøret spettere på seg avtalene, til det har sånn spennende skei. Og Så er vi ude at køre. Ja. Tak. Det bliver spændende. ja. Dorte, kan jeg lige spørge dig noget om aftalen, bare sådan helt kort? Ja. Nu har du jo lavet aftale med Synergi på Færøerne om en aftale om kurser på Færøerne. Hvad synes du er spændende med det hensyn til den her aftale? Det, der er så spændende, det er at se, om de behov, der findes i det danske og det færøske marked, er ens. Sådan, at vi kan anvende de kurser, som er succes i Danmark, også på Færøerne. Det er det mest spændende. Ja, og glæder du dig til at høre nærmere, hvordan det går? Jeg glæder mig til at få en stor succes på Færøerne. Ja. Annika, Det gør jeg også. hvad siger du? Er det spændende, eller hvad er årsagen til Synergi for disse avtalene? Det er vi talte at Convex matcher okkur øyla vel. De skeier som de har, de husker øyla vel til okkara, så vi er øyla spenntar på det her. Og Dorste og de er øyla fitt av samstarve vi, og ja, det råkner vi at det er en stor suksess. Ja, tak for det. Tak skal du have. Vi glæder os Det gør jeg også. meget. Hej.